Altså, den her busk, den er altså optaget. Der er altså nogen af os, der skal af med det kødsovs, de har fået indenbords. Gider du lige mig der? Det er min pøllebusk, det her. Mathias! Skal du med til Meet & Greet, så foregår det altså lørdag den 10.9. kl. 11-13 i Glostrup Centeret. Der vil være mulighed for at få taget billeder og få en autograf. Kom og sig hej, du kan også købe noget merchandise. Og så håber jeg bare helt vildt meget. Vi ses. Husk det gratis. Undskyld mig. Kan jeg lige komme til? Ja, den er god nok, venner. I dag skal jeg være så kendt i Roblox, at alle tager deres Nokia 3310 og smækker den direkte op i mit fjæs. Og det er simpelthen fordi, i dag der spiller vi Fame Simulator, lavet af Mr. Lamape. Han er med så sød at give mig lidt gems, som vi kan starte på i dag, og det er mega awesome. Men ved du, hvad der er mere awesome? Det er, hvis du liker den her video, ikke også? For hvis du liker den her video, så sørger jeg for, at der kommer en hel lastbil fyldt med gifler i din næste drøm. Mhm. Næste gang du sover, så kommer der en lastbil, en flyttevogn fyldt med gifler og smadrer dem lige ind på dit værelse. Ja, så hvis jeg var dig, så ville jeg lige skynde mig at like en gang. Okay, vi lader samme de her mønter. Og så de her mønter, de giver altså likes. I kan se, nu har jeg 15 likes, og jeg har 5 millioner gems. 5 millioner gems, dem har jeg fået, Mr. Lamape. Okay, tak, Lamape. Tak, Lamape. Åh, tager du lige et billede med den bad boy der, eller hvad? Og hvis du ikke kender en Nokia 3310, så er jeg ret sikker på, at der ikke var kamera i den bad boy. Den var da sort-hvid. Anyways, jeg har min telefon her, og den giver mig altså også likes, den her. Det er rimelig fedt, den her giver mig likes. Nå, så ser jeg Mr. Lamape bare rigtig her til at bors. Og hvad spiller han? Spiller han noget? Nå, han kigger på sin... Han kigger bare på skærmen. Altså, Lamape, du kunne da det mindste spille et eller andet. Okay, han har 2 veganske katte. Okay. Jeg vil også have 2 veganske katte. Anyways, jeg farer rundt her, trykker på min telefon, så jeg får flere likes. Og lad os lige prøve at se, det herinde, det er Bloxung. Det vil sige, det er altså Samsung-butikken. Hvad har vi herinde? Så kan man købe... Åh, en Bloxung Note 7. Åh, ja, okay, den er meget... Hvad for en vej skal jeg kigge på den her? Jeg er lidt i tvivl. Er det skærmen, der er der? Eller er det skærmen, der... Jeg kan faktisk ikke... Jeg tror, det der er telefonen, ikke? Okay, jeg tager lige et billede med min Nokia 3310, dog. En Bloxung Galaxy SX. Den koster 80.000 likes. Okay, hvad er den billigste? Den er nede. Nå, 10 billioner likes. Okay. Ved du hvad, så tager jeg bare min Nokia 3310 og går et andet sted hen, okay? Fordi jeg er åbenbart ikke velkommen hos Bloxung. Jeg kan hilse på med en ny hamster. Eller er det et marsvin? Jeg kan aldrig kende forskel på de to, men jeg har i hvert fald min hamster marsvin med i dag. Han har valgt at tage ninja-klæderne af. Han har bare sat sig oven på mit hoved. Hvad sker der? Er der andre her, der spiller Snake på deres 3310? Nej? Okay. Blockstroid. Lad os lige prøve at se en gang, hvad kan vi få her? Er der nogen? Så vi kan få den her. Den koster 432 likes. Hvor mange har jeg? Kan jeg se mine likes nogle steder? Jeg har 256 likes. Okay. Så vi skal lige rundt og samle nogle flere likes, så vi kan få os en ny telefon også. Altså, den her busk, den er altså optaget. Der er altså nogen af os, der skal af med det kødsovs, de har fået indenbords. Gider du lige mig der? Det er min pøllebusk, det her. Mathias! Mathias, og hvem har vi mere her? Mathias og Alex, prøv lige at høre her. Når en el går ud i busken, så er det simpelthen fordi, at han skal tømme ryggen, ikke? Altså, du ender med at få brune sko. Jeg siger det bare. Vi kan købe hatte herovre. Lad os prøve at se. Det kan være, vi kan få en hat, vi kan putte på Mathias' sko. Okay, jeg er næsten klar til at købe min første telefon. Og så var det ikke 456 eller sådan noget? 456, altså, sådan, vi har gjort det, mand. Hvad er det for noget, det her? Det er hattebutikken. Det var da 100... Hvad skete der, mand? Jeg ved det ikke. Jeg er fanget i hattebutikken. Hattebutikken har fanget mig lige da jeg skulle til at købe min første telefon. Jeg er ked af det. Det er forfærdeligt. Alien Gaming og... Ninja Mars, vi er en hamster, som ikke er ninja i dag. Vi er fanget inde i hattebutikken. Det prøver vi lige igen. Okay, jeg er klar. Nu køber min første telefon også, den her, ikke? 432 likes. Jeg har gjort det. Det vil sige, jeg har nu en Android-telefon også. Den giver mig her mange ting nu. Prøv lige at se her. Når jeg trykker... Så ser jeg allerede 520 likes nu. Skal jeg lige prøve at trykke igen? Prøv at løg. Oh my god, også 600 likes, mand. Hvad sker der, man? Står der og tager billeder af mig, der tager billeder? Hvad sker der, Mathias? Hvad er det her for noget? Er det eller hvad? Kan jeg få sådan en bad boy der? Big G Style. 1.800 likes. Det har vi ikke lige nu.
Men jeg har altså fået nogle gems af Mr. Lamab, og jeg ved ikke, hvor jeg skal bruge mine... Jeg ved ikke, hvor jeg skal bruge dem hen lige nu. Så det må vi jo lige hæve af, ikke? Der skulle jo altså være pets i det her spil, så hvis jeg kan få nogle pets, så vil det være helt vildt awesome. Åh, luksusklubben, mand. Åh, det er en billers til Elias. Åh, kan jeg lige få den her billers? Kan jeg lige få den her billers? Okay. Og jeg kan trykke på min pets her. Okay. Ah, køber man den bare hernede? Prøv at se. Så står der et rådent æg og et kitty æg. Åh. Ved du hvad, jeg køber et kitty æg. Og hvad med et rådent æg? Okay, nu har jeg fået en af hver. Hvor mange pets kan jeg have på? Kan jeg kun have et pet på? Jeg ved ikke. Jeg har i hvert fald fået... En meget tung kat. Prøv at se, det hedder meget tung kat. Mig og min nye bedste ven, meget tung kat. Vi skal altså lige over og se, om vi kan få nogle nye telefoner. Okay, okay, ja. Okay, lad mig lige. Okay, lad mig lige prøve at kravle over. Så jeg prøver lige at kravle over dig. Okay, jeg prøver lige at kravle over dig. Okay. Laurits, jeg prøver lige at kravle over dig. Er det okay? Jeg prøver lige at kravle over dig, ikke også, Laurits? Ja, det er mig. El Gaming. Jeg vil gerne have en ny telefon, fordi jeg har 8.000 likes. Kan jeg få en ny telefon også? Åh, nej, kan jeg ikke få en ny telefon også? Okay, jeg skal have en Bloxway Dex 9. Ja, men Bloxway Dex 9, lad mig lige prøve at søge, mand. Så får jeg, hvor mange kliks får vi nu? 328 likes, hver eneste gang jeg klikker. Åh, ja. Men hvis jeg prøver at købe sådan en kitty æg mere? Kan jeg få nogle sindssyge nogen? Nu prøver jeg bare at købe alt, hvad jeg overhovedet kan. Åh, jeg fik den der. Prøv at se. Okay, nu bliver det i shoppen igen. Jeg har købt en hvid kat. Prøv at se. Den skal hedde Ariel. Hvid kat, en dag kan vi tage ind i Apple-butikken og købe os en ny øjetelefon. Ved du hvad, det gør vi. Går lige ind og kigger, hvad en øjetelefon koster. Goddag, herrmand. Hvad koster din øjetelefon 5? Det vil jeg gerne lige se. Hvad koster den? Lad os se. Øjetelefon 4. 120 likes. Så vi kan, hvis vi skal have en øjetelefon 6, skal vi have 58.000 likes. Sådan. 58.000 likes. Nu skal jeg have en øjetelefon. Jeg skal have en øjetelefon. Lad os prøve at se en gang. Jeg skal have den her øjetelefon. Åh, ja. Så har jeg verdens bedste. Eller jeg har en iPhone 6. Jeg har, undskyld, øjetelefon 6. Prøv lige at se. Drej lige hovedet. Prøv at se. Der har vi her, der har vi vores sms'er. Så har vi kalenderen. Vi har, hvor vores billeder er. Vi kan tage billeder. Og vejret. Okay, jeg er helt vildt glad nu. Lad os lige prøve at se en gang. Der er noget herovre, der hedder Paris. What? 5 millioner! 5 millioner like! Eller 299 Robux. Okay. Jeg skal bruge 5 millioner likes for at komme til Paris og tage et billede af franskbrød, fransk hotdog, fik jeg sagt franskbrød, fransk leverpostej, fransk giffel, alting med fransk. Ved du hvad, her hvide kat? Nu går vi altså lige over og prøver at snakke med de der hattemager igen. Fordi hvis der er en hattemager, der kan hjælpe os lidt på vej, så lad os lige prøve at kigge på det, mand. Goddag, hatte, selskab. Lad os prøve at se, hvad for nogle hatte kan jeg få. Kan den her hat noget? Virker den her hat? Jeg kan ikke se nogen hat. Okay. Til gengæld så fik jeg fjernet mit hamster. Nej. Okay, kan jeg så få den der på? Ja, jeg kan heller ikke få den på. Åh, oh, yeah. Så er jeg tilbage med hamster på hovedet. Hvad siger du, Mathias? Skal vi to? Vi to, ikke? Sådan. Så er jeg højere. Men Mathias, ved du hvad? Ved du ikke? Skal vi ikke have den bedste telefon herinde? Skal vi ikke det? Og hvor er min kat henne? Skal vi ikke det, Mathias? Okay, Mathias hopper. Hvorfor prøver du? Du er allerede højere end mig, Mathias. Stop det der. Du er allerede højere, okay? Prøv at se, jeg har endda en hamster på hovedet, og du er stadig højere end mig. Det synes jeg godt nok er tavligt, det der, Mathias. Og hør, når jeg bliver så kendt herinde med mega meget fame, ikke også? Så sørger jeg for, at du altid skal rende rundt på knæ, eller så får jeg... Ved du hvad? Jeg får et par stylter. Mathias, jeg har fået et par stylter. Du behøver ikke rette rundt på knæ, så får du også beskidt bukser. Men der er bare, jeg har fået et par stylter, min ven. Here we go. Så er vi klar. Så tager vi den der. 296.000 likes for en iPhone 6S. Ja, jeg ved ikke lige, hvad S'et står for. Mathias, ved du, hvad S'et står for? Står i hvert fald ikke for stylter, for jeg er stadig lavere end dig. Det er eddermame tjavligt. Vi er gang i en meget intens stierkonkurrence, men det er faktisk lidt et problem. Fordi Mathias, han stier direkte ind i øjnene på min hamster, og jeg stier ham direkte ind i brystkassen. Jeg har brug for de stylter. Mathias, jeg har brug for stylter. Vi kan jo ikke kigge hinanden i øjnene. Du kigger på min hamster. Det har du da ikke fået lov til. Mathias, det har du ikke fået lov til. Lame-ab, jeg vil gerne klage. Mathias, han stier på min hamster. Mathias stiger på min hamster. Det synes jeg bare ikke er okay. Okay, lad os gå ind og se. Kan vi få... der må være noget... Okay, det er godt nok dyrt med sådan en Samsung-base her. Men der er altså en Samsung-base, vi kan købe. Der var en, der kostede 440.000. Nej, kan vi råd til den?
Nej, den havde vi ikke råd til. Vi har næsten råd til den. Jeg klikker lige lidt mere med min iPhone 6S, men S'et står ikke for stylter, desværre. Nej, okay. Den her Blockzone Galaxy, så har vi købt den, ikke? Ej, hvor dejligt. Oh, kan vi se? Kan vi lige prøve? Okay, klokken er 12:45 på min telefon, og det er søndag den 21. februar. Ej, hvor er det herligt med den her telefon også. Hvad er det vildt? En ting, jeg undrer mig lidt over, det er, hvordan filen kommer jeg af med de her kæledyr? Det er jeg ikke klog nok til at finde ud af, åbenbart. Åh, der er også et hotel her. Lad os prøve at se. Hvad koster det at købe et rum? 100.000 likes. Åh, det skal jeg have. Jeg har købt det. Har gjort det. Kan jeg købe den? Basic? Bye. Åh ja, jeg tror, jeg har købt den, ikke? Og så teleport til... Jeg har ikke købt et rum. Men jeg har da... jeg trykker på basic, ikke godt? Det kan være, det snart kommer. Jeg ved ikke rigtigt. Det er i hvert fald ikke for lov til at købe et rum lige nu. Åh, det er hotellet herovre. Det kan være, vi skal gå hen til hotellet selv. Lad os prøve at se en gang. Okay, buy room. Basic. Buy. Okay, nej, okay. Mathias. Er det fordi jeg er for lav? Åh, nej. Okay. Lad os se. Vi kan købe den her Bloxmi Note 5. Sådan, den er bare god, den her, ikke også? Prøv at se, min Bloxmi Note 5. Skal vi lige kigge? Lad os lige zoome ind. Min Bloxmi, den er simpelthen så god, at den er gået ud. Den er gået ud for at se. Der er ikke noget billede på. Nej. Mathias, kom lige, jeg skal lige tage et billede af dig, Mathias. Sådan, jeg skal lige tage et billede af dig. Klik! Kigger du på min hamster? Så kig mig dog i øjnene, Mathias. Mathias kigger på min hamster igen. Okay, Mathias, nu spørger jeg dig. Kigger du på min hamster? Hvis jeg kunne stave til hamster. Men kigger du på min hamster, Mathias? Haha, busted, Mathias. Busted. Okay, jeg prøver at købe, så jeg kan have nogle flere pets. Lad os prøve at se. Okay, nu er der plads til flere pets. Jeg ved stadig ikke, hvordan jeg rent faktisk sletter pets. Nu prøver vi lige at se, kan jeg få nogle bedre pets herinde. Nu køber jeg bare. Okay, nu har jeg ikke plads til flere pets. Jeg har købt så mange pets, jeg overhovedet kan. Okay, så den her, det er min nye kat. Den er virkelig, virkelig god. Tror jeg nok. Mathias har et meget vigtigt spørgsmål. Mathias, hvad er dit spørgsmål? Jeg tænker jo ligesom for at vise Mathias, at jeg rent faktisk er farlig. Blot fordi, at jeg er lavere end ham. Eller fordi, jeg prøver bare at vise, at jeg har autoritet. Så derfor så taler vi med Batmans stemme. Mathias, hvad er dit spørgsmål? Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad du gerne vil spørge mig om. Og om du måske har nogle stylter. Mathias spørger. Jeg forestiller mig, at Mathias snakker sådan her. Har du måske tænkt dig at lave video med det her? Ja, det har jeg. Sådan, venner. Vi har gjort det. Vi har fortalt Mathias, at vi laver en video med det her. Jeg kommer lige ind til iPhone, og prøv at se her. De har da fået den nye med iPhone 7, eller iPhone 7. Den køber jeg da. Det er jo næsten som at købe en telefon i virkeligheden i dag, ikke? Altså, prøv at se. Jeg har kun givet næsten 1 million for den her telefon. Og ved du hvad? Ved du hvad, Mathias? Den her telefon, ikke? Den kan man spille Roblox på, yeah. Vi kan få en fame ved at betale 1 million kliks. Ja. Og jeg forestiller at have en fame. Kan vi lige Photoshop det der væk? Jeg tror, Mr. Lehmann, han har minus 159 fame. Ja. Det er meget bedre. Vi har nu næsten 1 millioners likes. 1 millioners. Det betyder, at vi kan få vores første fame. Lad os gøre det. Vores første fame. Det betyder, at vi er tilbage med Nokiaen. Har jeg mistet min pets? Nej, jeg har stadig min pets. Jeg har stadig min pets. Men venner, jeg er et skridt videre i at blive højere end Mathias. Jeg har i hvert fald fået 1 fame. Det er virkelig lækkert. Ved du, hvad der også er lækkert? Det er, at du har liket den her video, skrevet en kommentar, subscribe til min kanal, og du er klar til at vælge den næste video, der kommer frem på skærmen. Lige her.